Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Movistar Planet. Og jeg har ikke særlig mange penge lige nu, jeg er level 16. Men ja, vi kan lige starte med, jeg vil gerne lære jer, hvordan man får fame og starcoins. Og jeg har fået det fra Alexander Rommedal, så jeg skriver ham i beskrivelsen. Jeg trykker tøm sparegrisen, gør bare sådan her. Og så fik jeg ikke noget, fordi at jeg ikke har noget derinde. Så det første jeg gør, det er at tømme sparegrisen. Så trykker jeg her. Så er der en gave der. Og der. Så går jeg bare ud af det igen. Det er det første. Så går jeg ind under. Kan jeg også. Nej, det er også lige meget. Så går jeg ind under. Og nu gør jeg det, jeg har set Alexander eller Alex med K gøre. Men vi kan gå ind under vinder. Og så husk mellemrum og søg. De er alle sammen her i mega høj level. Men I skal tage hende der Starvip. Hende her. Så går jeg ind på hendes værelse. Og så lægger det meget, fordi hun har fucking fede ting. Der. Så fik vi en der. Og så kan vi bare ud af det igen. Og så kan I gå ind under det her forum. Jeg ved ikke, hvordan man siger det heller ikke. Ligesom Alexander, jeg ved ikke, hvordan man siger det. Så går I ind under førstehåndsindtryk. Der er mange, der har skrevet. Så vi på hende, den seje har. Level 25. What the... Men finder vi en lignende 21. Så lige ruller lidt ned. Måske. Jeg vil på den her level 23, det er fint nok. Hun er ikke så mange. Men der kan jeg også gå ind under aktiviteter. Hvis der står noget her. Men ja. Det var det. Jeg kan lige få at se, hvad jeg hedder på Movistar, Alex og K hedder. Først, hvis vi lige trykker på mig. Mit navn kommer også til at stå i beskrivelsen, men jeg hedder Ghost3815. Så kan vi lige gå ind under vinder. Så er vi på hvad fanden er det nu? Procenttegn. August procenttegn. Og søger vi. Han snart kommer også til at stå. Ja. Tak fordi I gad med.